Kære Claus Allan, tillykke til dig og Trine Louise med jeres flotte bryllup. Og tusind tak for invitationen, som vi ikke har fået. Det var Post Danmark, som havde spinat på skoen. Hvor alle brevene var blevet væk. Men så, Claus Allan, kom du til distortion og sagde, hov, kan I betale for min distortion og mine bajer og mine sko og mine tasker? Ja, ja. Ja, råbte Jasper Ritz. Og mit sted, og mit hvor du sov hjemme hos os andre. Og så kan det godt være, Claus Allan, at du sørger for at få en dejlig aften med din nye kone og dit gamle barn, Zacharias. Og så kommer vi og fylder jer med ris og pølser med ketchup og løg. Men de andre børn, som var sure og rasende, sagde, det var den sjoveste polterabend, vi nogensinde har set. Og tak for invitationen igen, Claus Allan. Hvis du kommer til København, kan vi mødes og snakke om flæskesteg og kager og dynerne, du har ødelagt. Og alt det gode ved distortion, som vi gav dig. For pengene, vi havde tjent på satire. Men skal vi ikke sige tusind tak for invitationen, Claus Allan? Hej Claus. Tillykke med bryllup. Tak for sidst. Det var hyggeligt lige at nyde sådan et glas iskølig hvidvin derude på Vesterbro. Man må sige, at du gør det godt som hipster. Det er helt sikkert. Jeg har lidt andet syn på dem, der render rundt med skæg nede, som ikke helt forstår, altså nede på her på Vesterbro, som ikke kører den hjem med helt samme stil. Men i hvert fald tillykke med brylluppet. Tillykke med bryllup, Claus og Dorte. Jul, Jens, eller hvad fanden hun hedder. Tillykke med det i hvert fald. Tak for sidst. Goddag Claus og Julie. Det er Simon fra Sonja Hall. Jeg vil bare sige, at det er en god idé. Jeg ved faktisk ikke, at det er en god idé ikke at blive for fuld, når man bliver gift. Ja, det er faktisk det der er meningen, er det ikke? Ja. Held og lykke med det. Tillykke, Claus og Julie. Hej Claus og Julie, Alligator her. Jeg vil bare lige sige tillykke til jer. Håber I får en fantastisk dag. Tillykke med brylluppet. Kære Julie og Claus, et kæmpestort tillykke med jeres bryllup. Nu starter festen jo på alle måder, også i jeres liv. Skål, og held og lykke med det. Claus og Julie, vi skal giftes. Stort tillykke. Skål her fra Tinderbox i Odense. Jeg håber for en fantastisk fest. Vi ses forhåbentlig en eller anden dag. Ha' det godt, og få mange børn, og lev lykkeligt. Julie Claus, tillykke med brylluppet. Jeg håber, det bliver godt. Homie, god stil, at du har valgt at finde Julie, ikke? Jeg ønsker jer alt muligt held og lykke. I er bare dejlige. Jeg går selvfølgelig ind for, at mennesker, der elsker hinanden, de skal giftes. Tillykke med det. For jeg elsker jer. Ha' en god fest. Hej Claus og Julie. Jeg står her og nyder en bøf på Vi Rocker. Nu blev jeg jo ikke inviteret til jeres bryllup i dag, så må jeg jo nøjes med grillbuffeten herude på Vi Rocker i Odense. Stort tillykke med brylluppet i dag. Jeg håber, I har en fantastisk fest. Og ja, jeg skal nok spille til jeres guldbryllup. Hej hej.
Og Julia og Claus, og rigtig hjertelig tillykke med jeres bryllup. Det bliver helt fantastisk. Jeg er selv gift, det er skide hyggeligt. Så jeg vil bare sige held og lykke. Husk at sige til hinanden hver dag, at I elsker hinanden. Og så skal det sgu nok gå, ikke? Tillykke med det. Kære Julia og Claus, tillykke med brylluppet. Det var dejligt for jer. Hej Claus og Julie. Hej. Stort tillykke med jeres bryllup. Vi håber, I får et langt og lykkeligt liv. Og jeg glæder mig til, at vi skal feste pisse meget i aften. Ja. Endnu en gang tillykke. Tillykke.